Hej hej. Vi har læst en bog, der hedder Nattevagt af Henrik Pontoppidan, som er en roman skrevet i 1894. Og i denne film vil vi komme ind på et resumé af handlingen, og så vil vi komme ind på miljø og temaer i bogen. Og så vil vi senere perspektivere til tidsperioden. Den handler om den radikale maler Jørgen Hallager. Og Nattevagt, det er et opgør med sociale og politiske forhold i datidens samfund. Og historien foregår i Rom i ca. 1800-tallet, hvor man oplever, at Jørgen Hallager gifter sig med Ursula Brandt, og brylluppet befinder sig stadig i Rom. Jørgen Hallager og Ursula, de er fra forskellige samfundsklasser, og samtidig også af forskellige naturlag. Og mens Ursula er en lille, fin kvinde, som forgæves prøver at få Jørgen over til den mere romantiske side, som hun er til, så bliver han ved med at holde fast i sine radikale holdninger, som han blandt andet har på klumpen. Og Jørgen han bliver ved med gentagne gange at støde Ursula tilbage med den kynisme, han fremstår med i bogen. Og man kan lidt sige, at Ursulas liv skildres i Nattevagt som sådan lidt splittet mellem holdningerne anarkisme og parlamentarisme. Og det der med, at Jørgen Hallager gentagne gange bliver ved med at presse hende tilbage, ender med, at Ursula så bukker under og dør. Og i slutningen af bogen, så hører man så om Jørgen Hallager, som har giftet sig med en ny kvinde, og stadig holder fast i klumpen og sådan dets værdier. Så har vi lidt om miljøet. Miljøet eller historien udspiller sig i Rom, hvilket ikke er helt tilfældigt, da Rom betragtes som hovedstad for antik romantisk kunst og arkitektur. Vi stilles over for to miljøer. Det fine overklassemiljø, som Ursula repræsenterer i bogen, over for det mere naturrealistiske og fattigere miljø, som Jørgen repræsenterer. Dette kommer udtryk med udtrykket på klumpen, som er det fattige miljø, Jørgen kommer fra. Henrik Pontoppidan sørger for at sætte de to sociallag over for hinanden, ved at Jørgen gifter sig med Ursula i fortællingen. Så har vi lidt om tema. I Nattevagten er der to vigtige temaer. Det er køn og klasse. Ved temaet køn forstås der, at Jørgen er mandschauvinist, og den måde han ikke vil acceptere Ursula som hun er, og konflikten mellem de to køn. Og ved klasse forstås det, hvordan klasserne ikke enes i deres holdninger. Jørgen fra den ene klasse og Ursula Brandt fra den anden klasse gennem deres arv og miljø. Jørgen hænger fast i den anarkistiske holdning fra sin far og fra sin socialklasse, og Ursula har sin romantiske og parlamentaristiske holdning fra sin far og sin socialklasse. Vi har valgt at perspektivere til samtiden, hvor Nattevagt er skrevet i. Det er tydeligt at se, at romanen er skrevet i 1800-tallet, da Nattevagt berører kontrasten mellem det moderne gennembrud og romantikken. Her er Ursula eksempel på romantikken og idealisterne, og Jørgen er den radikale modsætning i naturalismen. Desuden bruger Pontoppidan sig af et udgangspunkt i darwinismen, som handler om, at mennesker bliver dannet gennem arv og miljø, da både Jørgen og Ursulas natursyn stammer fra deres baggrund, fra deres opvækst. I Nattevagt formår Henrik Pontoppidan at udtrykke overgangen fra romantikken til naturalismen, og hvordan romantikken til sidst må bukke under over for den barske naturalisme, som Jørgen repræsenterer. Nattevagt er derfor en fortælling, som viser overgangen fra romantikken mod det moderne gennembrud, hvilket for eksempel kommer til udtryk med de to miljøer, der stilles over for hinanden. Naturalisme sejrer, og det er derfor klart at se, at Henrik Pontoppidan til sidst fastlægger, at vi er bevæget over en ny historisk tid, nemlig det moderne gennembrud. Så er vi nået til metadelen, hvor vi starter med disposition. Og vi har overvejet lidt, hvordan vi skal opbygge den, og vi starter med en indledning, hvor vi præsenterer hvad vi gennemgår i selve videoen og analysen. Derefter kommer så en hoveddel, hvor vi så dykker ned i teksten, hvor blandt andet kigger på tema og miljø. Og til sidst har vi så en opsummering, som indeholder en perspektivering til tiden omkring historien, og det er også en konklusion. Og udover disposition, så har vi også lavet en memoria. Og der starter vi med at dele opgaverne ud, så vi alle sammen kunne lave noget konstruktivt. Det resulterer så i, at vi fik en brødtekst, som vi så har lavet ned til stikord, som vi kan se her, hvor vi laver stikordskort. Og derudover så
så vidste vi sådan allerede nogenlunde, hvor meget man skulle skrive for at få de der 3-5 minutter, så det virkede været nødvendigt for os at tilføje eller fjerne noget. Og sidst så har vi så Aktio, og vi har valgt at sidde ved et bord i stedet for at stå op, fordi vi føler os mere sådan tilpas, og det er nemmere måske at koncentrere sig. Og derudover så har vi læst teksten igennem et par gange, både teksten vi havde, så vi sådan vidste nogle af vores sætninger sluttede, og hvornår man sådan kunne holde pause og ikke at undgå at sige og på den måde prøve at forsøge at gøre det bedst muligt.